allesammen, og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til kanalen, hvis du ikke har været før. Hjertelig velkommen, hvis du har været før. Jeg er super glad for at se dig igen. I dag skal vi lave en chitchat, gør dig klar med mig. Der er lidt problemer for tiden med mit setup, så i dag prøver jeg et nyt objektiv og sådan noget, der gør, at baggrunden ikke er så sløret, men til gengæld er det super god til at autofokusere. Den her video, det bliver en chitchat, det betyder, at jeg kommer til at lægge makeup, og jeg er sådan erfaret, at det her, det er ligesom altså den form for makeup videoer, som folk bedst kan lide. Nå, anyway, jeg vil lige tage den her, det her pandebånd i, eller pandebånd, jeg kalder det pandebånd, det hedder et hårbånd. Jeg har forresten lige fået farvet hår. Nu er det vådt, så det har en lidt anden farve, end det egentlig har. I dag der vil jeg sådan set bare lave lidt hverdagsmakeup. Jeg skal i dag senere holde foredrag i Silkeborg. Klokken den er sådan 10 nu eller sådan noget. Så jeg tænker, at jeg bare lige lægger en sådan basismakeup, og hvis jeg får brug for det senere, kan jeg bare lige sådan tage et par vipper på eller et eller andet. Det her det er også den makeup, som jeg bruger sådan til hverdag, og den som jeg sådan altid tager på, hvis jeg ikke lige ved, hvad jeg ellers skal tage på. Så det er måske også meget nice at finde ud af. Det første jeg vil gøre, det er at tage min Fix Plus på. Det elsker jeg at gøre om morgenen, sådan lige sådan friske huden op. Jeg har mega tør hud for tiden. Det er der sikkert også mange af jer derude, der har. Fordi vejret det simpelthen er så koldt, og der er frost. Og det går bare ind og gør noget ved huden. Og det er helt forfærdeligt. Jeg hader det, fordi jeg er virkelig likely til at blive tør. Især om morgenen. Og især hvis jeg glemmer, nu har jeg næsten lige været i bad. Jeg har ikke taget creme på endnu, fordi jeg skulle filme den her video. Men især hvis jeg har været i bad om aftenen, og jeg glemmer at tage creme på næste morgen. Jeg er fuldstændig knastør, hvis jeg glemmer at tage creme på om aftenen. Men jeg elsker altid lige at lægge sådan noget af en base, når jeg ligesom skal lægge sådan en hverdagsmakeup. Jeg elsker sådan, at jeg føler, at min makeup ligger sundt, eller sådan, og min hud kan ånde. Men nu tager jeg den her Dr. Lip tingling på, som er sådan en læbeformade, som er mega tyk, som virkelig plejer læberne. Mine læber, de sprækker totalt meget på tiden, ligesom min hud, altså. Men sådan er det jo, sådan er det altid på den her årstid. Det næste, jeg gør, det er at tage min Purple Prime Natural Radiance base, som er sådan en Lumiere. Det er en, ligesom en primer fugtighedscreme kombination, som er rigtig godt, når der ligesom er det her vejr udenfor. Så jeg tager bare sådan lige lidt rundt omkring, der hvor jeg er mest tør, det er jeg totalt meget på kinderne, sådan midt i panden, og så her. Sådan lige T-zonen, det er faktisk meget mærkeligt, fordi det der er olieret om sommeren. Jeg tænkte sådan set bare lige, at vi skulle snakke om en masse ting i den her video også, fordi nu, jeg vil bare lige nævne, når jeg bruger nogle produkter og sådan noget, men det er sådan set, fordi der sker sygt meget i mit liv lige nu. Wow, og halvdelen af det kan jeg ikke fortælle jer, hvilket er helt irriterende, det er jo sådan en YouTube-ting. Men meget af det kommer meget, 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 meget snart, altså som i sådan om en uge-agtigt. Jeg glæder mig vildt meget til at kunne fortælle jer de ting, jeg har arbejdet på, og de oplevelser, som jeg skal på det næste stykke tid, som jeg vil lige være meget, meget snart. En anden ting er, at jeg skal jo på tur, og jeg synes, at jeg glæder mig vildt meget, det bliver mega fedt. Jeg glæder mig ligesom til at komme ud og møde jer i virkeligheden, og ligesom komme ud og snakke med jer, og ligesom lave YouTube i virkeligheden. Noget af det, jeg elsker allermest ved mit job, det er det der med at komme ud og socialisere med folk. Det elsker jeg. Det her, det er MAC Studio Sculpt Foundation, som er min absolut yndlingsfoundation. Den tager jeg på med en Morphe 439 børste. Den er fantastisk. Nå, men anyway, jeg glæder mig vildt meget til at komme på ture, fordi at det bliver bare mega nice, fordi at det, altså jeg elsker bare at snakke, altså det, men det har I nok, det er noget på opvær. Jeg elsker sådan at snakke med jer, fordi det er ligesom jer, som gør, at jeg kan sidde og gøre det her, eller sådan. Så jeg elsker ligesom at komme ud og se, hvem mit publikum er. Og turen kommer meget til at blive en samtale, eller sådan. Jeg vil gå rigtig meget op i ligesom at snakke med publikum, fordi der er ikke noget, jeg synes ikke, der er rigtig noget værre, end hvis man er til noget, og man føler sig sådan lidt glemt, eller sådan. Og jeg vil gøre, hvad jeg kan for ligesom at kunne omfavne hele publikummet, og dermed men ligesom kunne få alle med, og der er fandme ikke nogen, der skal sidde og kede sig, det kan jeg love jer for. Man kan jo tilvælge meet and greet til mine shows, og på en eller anden måde, så synes jeg, at det er lidt mærkeligt, fordi jeg vil vildt gerne møde jer alle sammen. Altså, selvfølgelig vil jeg det, jeg vil gerne møde alle jer, der sidder og kigger lige nu, men det er lidt svært sådan fysisk for mig. og psykisk for mig, det har vi jo snakket om før. Jeg kan ikke stille mig op hver gang efter et show, ligesom at få taget billeder og autografer med alle, fordi der kommer forhåbentlig 500-600 mennesker alle stederne. Og at vi har tit en bagkant, eller jeg kommer tit til at have en bagkant, hvor jeg skal videre og lave noget andet. Fordi sådan fungerer det jo lidt i mit liv på tiden. Der er virkelig mange ting, der sker, venner. Det er mega fedt. Men det er derfor, at jeg har simpelthen ikke tid til det, og jeg har heller ikke psyken til det. Dermed ment, at jeg har fortalt jer om før, at jeg døjer med noget angst. Og så er der rigtig mange derude, jeg har fornemmet på det seneste, som har misforstået det der med, at de tror, at jeg ikke vil møde jer, eller sådan, at man ikke skal komme hen og sådan noget. Det er jo slet ikke sådan, det er. Jeg er bare ret dårlig til fysisk kontakt. Og jeg vil ønske, at jeg kunne være sådan en, der omfavnede alle, men det kan jeg simpelthen bare ikke finde ud af. Min psyke kan ikke finde ud af det, og jeg går hen og får et angstanfald. I worst case. Det sker ikke. Jeg har rimelig meget kontrol over det. Men jeg vil bare lige sige, at det er derfor, at det ligesom også har taget den beslutning om, eller en af grundene til, at der er taget den beslutning om, at
det er lidt minimalt, hvor mange meet and greet der også er til salg, fordi jeg kan simpelthen ikke klare ind i mit lille hoved og møde 600 mennesker 5 dage i streg, eller sådan. Jo, jeg kan godt klare det, men jeg er helt fuldstændig færdig bagefter, og kan ikke være klar til næste dags show, og det er ikke fordi jeg ikke vil, det vil jeg bare gerne lige sige til jer, fordi at jeg er virkelig bange for, at der er nogen derude, som misforstår det, og tror, at det er fordi jeg ikke har lyst til at møde jer, fordi jeg synes, det er mega irriterende, og det er det bare slet ikke. Jeg kan ikke rigtig styre, hvad der sker inde i mit hoved, og det er der sikkert også mange af jer, der kender til med andre ting i jeres liv. Jeg tager min Mac Studio Fix puder på lige nu, yes, fordi den elsker jeg faktisk at bruge, når der sådan er koldt udenfor, fordi jeg kan godt lide at have sådan ret kompakt makeup, når der er koldt udenfor, jeg ved ikke hvorfor, det kan jeg bare godt lide. Nu skal jeg lige til at gøre noget ved min øjenbryn, så jeg zoomer jer lige lidt ind. Jeg har købt den her Gimme Brow i USA, som jeg er mega glad for Benefit, og den har alle jo bare elsket forever, men jeg synes bare, at den er så nice. Det er sådan en lille bitte fin en, og den gør virkelig noget godt for øjenbryn, også fordi for tiden der er jeg faktisk ikke så meget til sådan store buskede øjenbryn. Jeg kan bare godt lide, at man lige sådan kører hårene igennem og giver dem noget farve, og det er den her rigtig god til. Jeg synes nogle gange, at fejlen med brow gels kan være, at man får alt for meget på, og man ikke kan styre det. Nå. Men i hvert fald, så elsker jeg at møde jer. Det vil jeg bare gerne lige have på det rene. Der er ikke nogen af jer, der skal tro, at jeg ikke gør. Hvis det er fantastisk. Jeg elsker mit arbejde. Lad os snakke om noget mere positivt, fordi at angst, det er faktisk noget, jeg gerne vil snakke mere om. Jeg vil faktisk gerne lave en hel video om det. Så I må gerne lige skrive noget eller like den her video eller et eller andet, hvis I godt kunne tænke det. Der er rigtig mange, der faktisk tit spørger mig ind til Niels, og den her snak har jeg jo haft før. Ja, vi er stadigvæk kærester, og ja, det går godt. Og hvis vi en dag ikke er kærester, hvilket forhåbentlig aldrig sker, så får I det at vide, og I får det kun at vide af mig. Eller sådan. Det kommer ikke fra andre. I dag, der skal jeg som sagt holde foredrag i Silkeborg, hvilket bliver fedt. Jeg glæder mig, der er langt derned, og jeg skal køre. Jeg har fået kørekort, venner. For fanden, mand. Hvis I følger med på Second Channel, så har I set det. Og det er noget af en omvæltning. Altså, det er bare så fedt. Altså, jeg kan bare mærke, at jeg kommer til at bruge det så meget. Jeg har været på en lang tur, eller sådan lidt lang tur. På en halv time med min mor på motorvejen og sådan noget. Det er lidt nøjeren. I dag skal vi til Silkeborg. Jeg skal køre en del af vejen, og min mor og Niels skal med. Så vi ligesom kan bytte og sådan noget. Også fordi, jeg vil bare gerne lige sådan være tryg bag rattet, inden jeg kører alene sådan lang distance og sådan noget. Det er ikke fordi, jeg ikke er tryg, men jeg vil gerne lige sådan køre med nogen første gang. Nu har jeg ligesom tegnet min øjenbryn op, og jeg kan virkelig godt lide, altså I kan godt fornemme, at det er meget naturligt. Totalt meget. Det ligner, der sidder et eller andet her, det gør det altså ikke. Nå, det bliver sådan her. Det er, jeg har sådan set bare tegnet hårene op, så at man kan se dem, fordi det kan man jo på naturlig måde. Jeg tænker sådan set, at vi lige skulle lave en snak om USA også. Hvad det hedder, jeg har filmet et hårligt, jeg ved ikke, om det er kommet op nu. Hvis det ikke er kommet op, så er det simpelthen fordi, der er bare simpelthen så mange tekniske problemer, da jeg filmede den video. Jeg tror, jeg brugte en time på at filme den video, og jeg var ud af fokus, og jeg var i fokus, og jeg var i mellemfokus. Og da jeg sad og redigerede den, jeg har redigeret videoen færdig, men er så meget i tvivl om, jeg skal uploade den, fordi det irriterer mit øje så meget. Jeg ved ikke, om det overhovedet vil irritere jeres, fordi I ikke rigtig kender det, eller sådan, altså, fordi I ikke går op i det på samme måde, som jeg gør, når man sidder bag redigeringsdelen. Men det irriterer mit øje så meget, at jeg er så tæt på ikke at uploade den, fordi at det irriterer mig vold meget. Da jeg så også redigerede den, så var jeg sådan, jamen hey, det er jo faktisk ikke mega meget indhold, du har med i den her video. Jeg tror, jeg har købt måske en 10-15 ting eller sådan noget. Sidste år købte jeg mega meget, men jeg har købt sådan ret mange store ting, som jeg tror alligevel vil blive vist på kanalen det næste stykke tid. Så jeg ved ikke, om det er noget, I vil have op. Jeg ved ikke, om I skal uploade den her video, fordi jeg uploader den her video inden, tænker jeg, fordi det er meget fedt lige med en catch-up eller sådan. Så skriv ned under like den her video, hvis du godt kunne tænke dig, at min USA-hold kommer op, trods der er lidt problemer med teknikken. Jeg tror ikke, det er noget, der er mega mange af jer, der vil lægge mærke til. Jeg lægger bare mærke til det, fordi jeg går meget op i det. Men like den her video, hvis du godt kunne tænke dig at se den alligevel. Nu vil jeg have noget bronzer på. Jeg elsker Laura Mercier's produkter, især deres puderprodukter. Jeg har de her to, som jeg har brugt uafbrudt sådan de sidste år, siden jeg var i USA, hvor jeg købte. Det her, det er deres Bronze 02. Som er sådan en mineralized bronzer, fordi at den er lavet af mineraler. Det kan man meget, meget nemt mærke, og den er meget, meget blød og lækker. Og så kommer den bare meget, meget nemt på huden, hvilket jeg synes er mega, mega fedt. Og så er den rigtig god til blege mennesker. Jeg er jo ikke sådan ligefrem en, der har mega meget tan, kan man sige, vel? Men jeg elsker den her også, fordi at det er sådan en, den er ikke særlig pigmenteret, så er det bare rigtig nemt ligesom at arbejde den sådan ind. Synes jeg, at det er super nemt ligesom at give en glød, der ser naturlig ud, frem for en der kager helt vildt. Det hader jeg. Som sagt, så arbejder jeg på vildt mange ting for tiden, og der er også noget af det, jeg har arbejdet på vildt længe. Der er nogle af jer, der har haft en lille bitte en tanke om, hvad det er, og det, der kommer til at ske i den næste stykke tid, bliver vold fedt. Altså, jeg glæder mig så meget, og jeg glæder mig så meget til at dele det med jer, for det er virkelig noget, der også gavner jer. En helt anden ting er, at jeg har købt en drone. Hvis I følger med på Second Channel, så har I set det. Og så er der nogle af jer, der sikkert tænker, undskyld mig, men hvad fanden skal du bruge en drone til? Altså, du er jo Casey Neistat, og du filmer ikke film, og du, altså, eller sådan, og jeg må sige, at jeg har ville have en drone
virkelig, virkelig længe. Altså, jeg synes, at droner gør noget mega, mega fedt ved indholdet, og det gør bare noget mere crisp. Altså, det gør det virkelig nice. Jeg skal have nogle ting igen meget snart, hvor at dronen bliver mega, mega fedt. Dronen er til sommer og roadtrips og sådan noget. Det, der sker, da jeg fik et tilbud i USA, hvor jeg var inde i en kameraforretning, hvor der kommer en mand ind med en kasse med 4 i. 3 af dem er allerede solgt, og der er en tilbage. Og ja, den drone, som jeg har købt, DJI Mavic Pro, er voldsomt efterspurgt. Du kan nærmest ikke få fat i den i Danmark. Du skal være på list til den, jeg ved ikke hvor længe, og så kan du være heldig at få den. Jeg ser den, jeg tager chancen, når jeg køber den, og jeg er så glad for mit køb. Jeg vil lige lægge en video op i kortet her, eller nede i beskrivelsen, hvor det er, at jeg flyver med den. Det gør jeg i den blog, som hedder, jeg har fået kørekort. Jeg har sådan faktisk besluttet mig for, at det her år, sådan det næste år, det skal være året, hvor jeg sådan rejser. Og hvor jeg ligesom bevæger mig rundt, og hvor jeg ikke forbliver i lille Danmark. Fordi jeg elsker at rejse, det bliver man bekræftet i, når man er i USA. Eller sådan, jeg elsker USA. Jeg synes, USA er så fedt. Fordi det er bare viben derovre, menneskerne. Jeg kom så meget til at tænke på, da jeg var i USA, hvor meget pli danskerne mangler. Altså, wow. Fordi altså, amerikanerne er bare så venlige. Altså det der med, når du går ind i en butik, det er meget, meget usædvanligt, hvis en amerikaner ikke spørger, hvordan har du det? Kan jeg hjælpe dig med? Og sådan noget. Hvis man kommer ind i en butik og ikke bliver spurgt om hjælp, det sker ikke. Det sker seriøst ikke, og det synes jeg bare, desværre sker rigtig, rigtig tit herhjemme, eller sådan, hvor jeg kan blive sådan lidt, altså, wow, hvor kunne man godt. Altså, vi mangler virkelig noget af deres høflighed, eller sådan, og det tror jeg, der er mange steder i verden, hvor de gør. Og det er meget sjovt, fordi amerikanerne, når man siger, man kommer fra Danmark, så er de sådan, the happiest people in the world, og helt op at køre, fordi de har hørt, at vi er de gladeste mennesker, og vi smiler så meget, og det, hvor jeg bliver sådan lidt, jeg synes virkelig, at amerikanerne er gode mennesker, og virkelig søde, og har virkelig bare rigtig, rigtig meget pli. Jeg synes bare, det er sådan lidt noget, man kan tænke over. Hvis man har været i USA, så ved man det godt, at de altid siger, how are you, hello honey, what can I do for you, og de er mega søde. Nu skal jeg tage til mascara på, og jeg har købt den her faktisk op på USA i USA, det er Roller Lash fra Benefit også, som jeg også har hørt super meget om. Jeg har ikke ejet mega meget Benefit nogensinde ellers, men jeg tænkte bare, at nu vil jeg købe de ting, som jeg ligesom havde hørt om. Og det her var specielt en af dem sammen med Jimmy Brow, og jeg er så glad for begge dele. Virkelig. Jeg synes faktisk, Benefit kan noget, og jeg har før i tiden været sådan lidt skræmt af deres indpakning, men nu synes jeg bare, det er mega cute. Den her, den er mega nice. Den her mascara, den bøjer sådan, som I kan se her. Det er virkelig godt, fordi mine øjenvipper, de har lige nu et vippebuk, som jeg har fået lavet, som gør, at de er permanent vippet. De er permanent bukket. Derfor så har jeg faktisk ikke brugt særlig meget mascara, men den her, den er bare virkelig god til sådan at tage det let på, og ikke ramme for meget heroppe, for det er virkelig nemt at komme til at ramme. Efter jeg har fået et vippebuk, så bruger jeg nærmest ikke mascara, men jeg har brugt den her, jeg kan ikke lade med at bruge den, jeg synes simpelthen, den er så god. Og jeg kan rigtig godt lide for tiden, meget mærkeligt, klumpede vipper. Altså jeg kan godt lide, når vipperne klumper lidt. Noget af det, jeg synes simpelthen, og det er faktisk en mega random fact, jeg har altid syntes, at Johanne Kohlmidt, som nogen af jer nok kender, eller som I nok kender, hun har de vildeste, pæneste øjenvipper, og hun har sådan nogle lange, lidt klumpede vipper, og jeg synes, det er så fedt. Altså, jeg synes, det er mega nice. Det giver sådan et edgy look. Og jeg tror ikke, hun gør det med vilje. Jeg har snakket med hende nogle gange om makeup, og hun er sådan, hun har virkelig en interesse, eller sådan, hun lægger bare noget, og hun har bare en rutine, og det synes jeg bare er så cool. Især når det, jeg elsker hendes øjenvipper. Jeg har virkelig altid haft lidt et crush på hendes øjenvipper. Jeg har faktisk virkelig altid lidt haft et crush på hende. Jeg synes, hun er fantastisk og mega lækker. Men i hvert fald, så hendes øjenvipper, de er sygt nice. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har lagt mærke til det, men jeg kan bare rigtig godt lide, når det sådan er klumpet. Så det har jeg sådan fået ind i mit liv, især når jeg sådan ligger så basic makeup, som jeg gør lige nu, hvor jeg bare har en ansigtsmakeup, øjenbryn, der bare lige er farvet op, og så ligger jeg bare lige lidt mascara. Men det er fordi, når man får sådan noget vippebuk her, ikke også, så bliver man virkelig sådan likely til ikke at bruge mascara, fordi at det er bare så nemt, og det er bare så, altså, men det ser bare meget friskere ud, og jeg er bare sådan helt optog over det. Men anyway, nok om Johanne Kuhlmids lækre øjenvipper og mit crush på hende, hun er så sød. Nå venner, jeg tænker, jeg er færdig med at lægge makeup nu. Jeg håber, at du synes, at det var okay at se med den her total rabble chit-chat ting, fordi det her har virkelig været, men jeg kan meget godt lide at lave det. Jeg synes, det er super, super hyggeligt, og jeg føler ligesom, at jeg interagerer med jer på en eller anden mærkelig anden måde, fordi jeg bare sidder og snakker og ligesom tømmer min hjerne for sager. Og det kan godt være, at det slet ikke giver mening noget af det, men jeg kan rigtig godt lide det. Jeg håber, I også kan lide det. Det har været efterspurgt rigtig meget. Hvis det bliver ved med at være efterspurgt, så vil det helt sikkert være noget, at jeg vil lave mere i fremtiden, fordi det er mega nemt, og det er mega, mega hyggeligt. Det er jo min yndlingsvideo, det er, når jeg sidder og snakker, fordi det er min spidskompetence.
Jeg er ret god til at snakke. Eller sådan, det får jeg i hvert fald relativt tit. Jeg ved ikke, om det er negativt eller positivt. Jeg tror måske, nogle gange det er en blanding. Men i hvert fald, så skal du huske at følge mig på mine sociale medier, hvis du gør det i forvejen. Du kan følge mig på Instagram lige her. Og så kan du følge mig på min offentlige Snapchat lige her. Du kan gå ind og tjekke min Tekken Channel, hvor jeg vlogger super meget. Jeg har vlogget hele vores USA-tur. Og ja, der sker en masse ting derinde. Gå ind og abonner derinde og tjek det ud. Og tjek videoerne ud, hvis du synes, det er spændende. Så er det bare mega fedt. Og så er det også vanligt at sige, at vi selvfølgelig ses meget snart igen. Ha' det mega fedt. Hej.